Jeg vil gerne tale lidt om oolong. Oolong er en rigtig lækker te, som vi drikker alt for lidt af i Danmark, og det synes jeg, vi skal gøre noget ved. Så nu fortæller jeg lidt om det. Jeg håber, jeg kan skabe lidt interesse. Oolong er en halvoxideret te, så det er en mellemting mellem sort og grøn. Der findes 2 varianter. Der er en mørk oolong, og der er en lys oolong. Den mørke er mest hen mod sort te, og den lyse er mere hen mod grøn te. Den mørke er oxideret omkring 70%, og den grønne er oxideret omkring 30%. Man plukker bladene, og så lægger man dem på nogle store bambusmåtter, eller en bambustrumle, som så bliver rystet undervejs, så man ligesom får enzymerne og safterne ud af bladet, og så oxiderer de, og til sidst så tørrer man dem. Og det er sådan, at man har lavet den mørke af dem. Den lyse oolong er så lidt anderledes, fordi når de er blevet oxideret, de 30% de skal, så tørrer man dem. Og så pakker man dem i store klæder, som man så ruller på nogle store rullemaskiner, og man pakker dem ud og pakker dem ind og gentager processen mindst 30 gange, nogle gange helt op til 60 gange, for at få det helt rigtige bladkvalitet. Og det er simpelthen bladet, der er blevet fuldstændig presset sammen til sådan en hård kugle her. Når man så brygger teen, så vil man kunne se, at bladene de folder sig ud og bliver helt store nede i. Så man kan sagtens brygge den direkte te på den, fordi de falder ned til bunds og ligger dernede.